Lego Mindstorm er, hvor vi arbejder med teknik Lego, og der er en robot til en computer. Og så skal man bygge ved hjælp af teknik Legoen, og så skal man programmere computeren til at så gøre et eller andet. Jamen, begynder med, at vi snakker omkring, at Curiosity er landet på Mars. Og snakker lidt om noget astronomi. Derefter så begynder vi at snakke om, hvad for nogle egenskaber skal sådan en Mars-robot have. Og der kommer eleverne med nogle forslag til, at den skal kunne køre derop, den skal være forprogrammeret, eller den skal i hvert fald kunne fjernstyres, og den skal kunne tage nogle målinger. Det vigtigste i den her proces med at arbejde med Lego, det er bestemt processen hen til slutmålet. Eleverne vil sikkert synes, at det er slutmålet, der er vigtigst, at de kan få robotten til at køre, som de gerne vil. Men som matematik- og naturfagslærer, så er det det, at de går ind og overvejer, hvad det er, de arbejder med. Hvordan kommer de frem til målet? At de oplever, at der ikke kun er én vej hen til et resultat. Det er ikke altid dem, der er fagligt dygtige eller gode til at læse bøgerne, der er fremtrædende. Det er rigtig meget dem, der kan finde ud af at bruge computeren, og hurtigt ser de logiske i, at vi skal prøve et eller andet af. Skal vi teste, om det virker? Ind og ret. Afprøve igen. Altså, da lærerne sagde, at vi skulle til at bygge med Lego, der tænkte jeg, at det lød vel sjovt nok. Jeg var sjovere end at sidde på en stol hele dagen og lytte til alt muligt. Generelt har pigerne faktisk en OK interesse for, eller en stor interesse for naturfag, men de bliver meget sat i roller som, at de skal tage notater og stå lidt på baglinjen eller på sidelinjen og notere og ikke være så meget med. Jeg synes her, at det er rigtig meget med. Det er nogle små grupper, de kan ikke undgå at skære fingrene i det. De kan ikke undgå at skal lære at programmere, hvilket er noget, man oftest vil tænke, at det var drengene. Så jeg synes, pigerne er rigtig meget med. Man skal som lærer være meget rummelig. Man skal kunne leve lidt i, at det er kaos. For det er eleverne, der indtil kommer frem til løsningerne. Jeg kan hjælpe dem på vej, men langt hen ad vejen, så bliver de meget bedre til at programmere og til at bygge, end jeg er. Den naturvidenskabelige undersøgelsesmetode, vi egentlig benytter her, hvor man prøver, eller har en hypotese, afprøver den og justerer ind, den bruger man jo rigtig meget. Man bruger den i biologi, man bruger den i geografi, man bruger den i fysik. Og det rigtig gode er, at vi også skal begynde at kæde den ind i matematik nu her. Især ved at få det ud af bøgerne. Så det er en arbejdsmetode, man nemt kan inddrage. Det udbytte, eleverne får ud af det her, det er, at de bliver bedre til at arbejde med computer, og de bliver bedre til det her med at afprøve, finde ud af, hvad der virker. Det, der ikke virker, det bliver nødt til at justere. De kommer til at ubevidst at arbejde med forskellige parametre, forskellige variabler. Så jeg tror, man får nogle mere innovative og nogle mere kreative elever ud af det. Og så er det jo så meningen, at jo mere de oplever og møder det her Lego igennem hele skolegangen, jo bedre bliver udbyttet selvfølgelig også af det.